Hej, jeg hedder Susanne. Jeg er MBSR-lærer fra Dansk Center for Mindfulness fra Aarhus Universitet, og jeg starter et Mindfulness MBSR-hold op hos AOF i starten af februar, og holder desuden også et gratis online informationsmøde den 14. januar i 2025, selvfølgelig. MBSR betyder mindfulness-baseret stressreduktion, og det er et videnskabeligt baseret program eller kursus på 8 uger, som reducerer stress og angst, depression og smerter. Men man behøver faktisk ikke at have de symptomer for at få glæde af kurset, for forskning viser nemlig også, at det helt generelt styrker livskvalitet, trivsel og glæde for alle i hverdagen. Det er et kursus og en metode til at blive mere vågen i hverdagen, til at mærke kroppen og øjeblikket. På kurset der træner vi bevidst nærvær i øjeblikket. Det er på en gang både simpelt og også lidt svært. Du vil undervejs blive undervist i stress og stressfysiologi og kommunikation og forskellige meditationsformer, kropsscanninger. Kurset varer i 8 uger, og kursusgangene er enkeltvis på 2,5 time per gang, og lidt længere den første gang, og der vil også være en fordybelsesdag. Den vil normalt ligge på en weekenddag. På kurset der vil du lære i et trygt fællesskab på et relativt lille hold. Der er klassebaseret undervisning, baseret på en dyb, respektfuld og venlig tilgang til den enkelte, til hinanden og også til os selv. Du kan læse mere om MBSR-kurset på AOF's hjemmeside, og her kan du også tilmelde dig både kurset og det gratis informationsmøde. Jeg glæder mig til at starte holdet op, og måske også til at møde dig.